Her ser du Peak Performance Cargo Parka. Jakken er vindtæt, vandafvisende og åndedræt. Jakken er foret med 80% uld og 20% fjer, hvilket gør, at jakken er utrolig varm. Jakken har en god hætte med aftagelig pelskrave. Der er en masse gode lommer, 2 frontlommer og 2 brystlommer. Der er flisforing i alle sammen. Der er vindfang i ærmet, som gør, at jakken støtter til omkring håndleddet. Jakken har en robust 2-vejs lynlås, som gør det muligt at åbne jakken nedefra og op. Tager vi et kig ind i jakken, er der her en stor funktionel inderlomme. Og derudover er der mulighed for at spænde jakken ind i leddet. Jakken har et klassisk look. Se flere jakker på poloshop.dk.